Det vigtige med udtørring af stalden, det er jo, at efter at vi har vasket, så er der jo rigtig meget fugt i stalden, og specielt i bunden, altså i betonen. Og det skal vi jo tørre ud. Det gør vi for, at grisen de får det godt, når de kommer hen, for ellers så skal grisen bruge deres energi på at tørre stalden ud. Og det er jo ikke så rart. Så det er bare at gøre det på den nemme måde, at man bruger nogle værktøjer. Vi har jo adgang til masser af varme, fordi vi har et flisfyr her på bedriften. Og det der med at bruge en oliekanon, som vi tanker med noget fossil brændsel, det vil vi jo gerne væk fra, hvis vi kan gøre det. Vi bliver jo også målt på det med vores udledninger. Vi er så småt også her på bedriften begyndt at lave nogle ESG-rapporter, vi laver nogle klimaberegninger osv. Og så har det jo en betydning også der i vores aftryk på hvor meget diesel vi køber ind. Og det har mindre, aftryk i det, vi køber ind i biomasse til vores flisfyr. Jeg vil ikke som sådan profilere mig af at være specielt grøn som sådan. Jeg kalder det bare sund fornuft. Hvis vi kan lave sådan en investering som det her, og både få en grøn profil, men at den kan måle sig med en varmekanon, som kører på sort olie i drift, jamen så giver det også god mening for os.